afgør finalen. Her skal de have på bane nummer 4, Eileen Skafterholm fra Vandensbæk. Bane nummer 5, Liv Åben 63. Bane 6, Katja Eriksen fra Vandensbæk. Og bane nummer 7, Ina Færlov fra Nybro Fure. Tak for besøget. Ja, med flot. Og her vinder I Europa for 63, dame senior serie 200 meter. Det var meget rimelig og suveræn. Og ja, til sidst ind på de sidste 25 meter er det altså stadigvæk bane nummer 6, Katja Jensen fra Vandensbæk, og kommer nu her som nummer 2. Det gør hun foran sin klubkammerat Eileen Skafterholm. Jeg skal bede alle fire både om at komme til bådkontrol og efterfølgende præmierækkelse. Alle fire både til bådkontrol og præmierækkelse. Tak. Alle klubber kan have på. Så skal vi også have startet med nummer 89. Her skal vi have drengeudførten set 200 meter finalen. Og det virker til et lille lokalopgør mellem en masse drenge fra Fursøen på Fur og en masse drenge, børnedrenge fra 63. De kommer til at ligge som følgende. På bane nummer 2 har vi Ole Færlov fra Nybro Fur. Bane nummer 3 Christoffer Nive fra Nybro Fur. Bane nummer 4 Markus Ring 63. Bane 5 Elias Møller fra Nybro Fur. Bane nummer 6 Nikolaj Henning fra 63. Bane nummer 7 Daniel Møller Nybro Fur. Og bane 8 William Skæns fra Nybro Fur. Jo, hey, skal du ikke have det? Hvordan kan det være, at der er sol derinde, der var i solen? Det er så en
Og nu har jeg altså været i Kænderkærksporten i rigtig, rigtig mange år. Jeg kan næsten ikke huske, hvor lang tid siden da jeg har set så mange kænderover til den stævne. Det er jo fuldstændig fantastisk at se disse drenge ufjorden se et piske ned over deres 200 meter. Det er rigtig fint felt, vi har ned over banerne. Jeg synes faktisk godt, at I publikummet skylder dem en rigtig god opbakning. Vi vil gerne se nogle flere kænderover i dansk kænderover. Kom så, Markus! Trække! Trække, Markus! Kom så, Markus! Kom så, Markus! Trække! Det er stærkt! Det er stærkt, Markus! Kom så, Markus! Kom så, Markus! Jeg skal sgu da fra hele det års liv, det her. Jeg skal altså have den endelig ned fra dommer 200. Det tør jeg altså ikke at sige, for det var altså så spændende. Men jeg synes altså, at vi skylder at lige regne en fuldstændig fantastisk det er Nikolaj, han startede for 14 dage siden. Kan I lige huske, det er 14 dage siden, han hoppede ned i den der. I skulle prøve det selv. Det er ikke bare lige sådan. Så får jeg en officiel melding fra dommertårnet lige om lidt.